første emne, vi skal tale om i dag, det er, når man pludselig ikke kan lave det, som man faktisk elsker. Fordi det er jo lidt bittersødt, at du sidder her, Kasper, fordi du sidder her jo, fordi du stiller altid. Det er mega fedt, og det er jo ikke første gang, du er med i Brøndby Lyd og sådan noget. Men du sidder her også, fordi at du er skadet. Du kan ikke rigtig spille fodbold i øjeblikket. Kan du give os en status på, hvor langt du er i processen? Jamen, jeg er jo... I går er det 4 uger siden. Og det vil sige, at det er 4 uger siden, jeg blev opereret. Og det er ligesom fra operationsdatoen, det er der, hvor man ligesom tæller fra 0 af. Og så er det jo så 5 uger siden, at det skete mod AGF. Og jeg er egentlig et fint sted, sådan selve genoptræningen går rigtig, rigtig godt. Det jeg kan går super, super godt. Jeg er begyndt at cykle sådan stille og roligt, uden for meget belastning på. Mit stræk og mit bøj i knæet er fint og godt. Så alt det her med hvordan knæet som sådan egentlig har det, går egentlig rigtig, rigtig godt. Men jeg har også sådan, jeg kalder det irritationssmerter. Specielt når jeg skal sove om natten, når man ligger hjemme på sofaen. Så det er lidt lige nu er det en meget hård periode, synes jeg, fordi at som sagt, det går godt, men jeg sover ikke særlig godt om natten. Og indrømmet også her, at jeg er begyndt lige at tage et ekstra glas rødvin om aftenen, for måske at kunne falde lidt nemmere i søvn. Så det er sådan lidt en træls periode lige nu, synes jeg. Men knæet har det godt, og det er trods alt det vigtigste. Det skal også lige sige, Simon og Morten, I byder også bare ind, hvis I har nogle spørgsmål til Kasper undervejs, eller et eller andet, I sidder og brænder inde med. Jamen, jeg sad og tænkte på, jeg var med min knægt Asger ud til Brøndby-dagen, hvor vi faktisk snakkede om, jamen Kasper Fisker, han går der sådan meget fint rundt. Det samme tænkte jeg faktisk med Joel fra Iberslund, at der er nogle af de skader, der ser ud til at være til bens, men det er nok, fordi jeg ikke ved så meget om korsbåndsskader, men jamen, altså, der gjorde du sgu en god indsats. Nå, men mange tak, mange tak. Altså, det er jo lidt mærkeligt, fordi at man kan gå 14 dage efter operationen, og alligevel er der ifølge doktoren 9 måneder tilbage, til man kan spille fodbold. Så det er fandme noget mærkeligt noget, og når man måske efter 3 måneder kan begynde at løbe på et løbebånd, og man kan begynde at hoppe, jamen så er der stadigvæk 6 måneder tilbage, til man må spille ifølge reglerne. Så det er jo en meget speciel skade på den måde. Hvis du kan tage os med ind bag kulissen, Kasper, hvad sker der så med sådan en som dig, når du bliver langtidsskadet? Hvad sker der i forhold til klubben? Hvad er dialogen mellem dig og klubben? Altså, du har vel stadig din gang derude, eller hvordan er hvorledes? Ja, jeg kommer samtlige dage derude, og det er, jeg vil sige, jeg kalder det en 24 timers skade, det her. Fordi at jeg står op om morgenen, når mine børn de vækker mig, og så er det direkte ud i sådan en game-ready-maskine, sådan en kuldemaskine og kompressionsmaskine. Og så sidder jeg der i 50 minutter og sidder og ser Lulu og Bernie, eller hvad det nu hedder. I hvert fald noget børnetv med børnene der om morgenen. Og så får vi morgenmad, og så er det til træning. Og så har jeg snilt 3-4 hårde timer ude i Brøndby, som der er pissehårde, men jeg får ikke en eneste sveddråbe på panden. Så det er sådan en mærkelig kombination, det her med at træne og smerter og strække benet ud, men du får ikke den her pulsen op, du får ikke sveden ud, hvor man tænker, fuck, hvor er det egentlig fedt det her. Og så er det jo hjem, og så er det jo igen i kompressionsmaskiner, i game ready, og så er det om natten, når man så skal til at sove, man også mærker det. Så den følger mig sgu et eller andet sted 24 timer i døgnet på godt og ondt, vil jeg sige. Og hvad så med relationen til holdkammeraterne, de skadesfri holdkammerater, altså ser du dem? Ja, du ser dem ikke lige så meget, som du selvfølgelig vil gøre, hvis du er på træningsbanen, men kommer de forbi der, hvor du er? Kommer du forbi dem? Hvad er... Ja, altså vores fitnesscenter, altså vores gym, det ligger i midten af det hele, så der er en daglig gang, en del omklædningsrum med dem. Jeg har også valgt at deltage i alle holdmøder for ligesom at prøve at være så meget med. En gang imellem, hvis jeg skal gå ind, jeg er begyndt at gå på løbebånd, jamen, så går jeg ud omkring banen for at se træningen, for ligesom at se lidt, hvad er det, der foregår, og prøve at være så meget en del af holdet som muligt. Din kone Stephanie, hun gav et ret rørende interview, tror jeg mange synes, til BT sådan i kølvandet på, at du har blevet skadet, hvor hun blandt andet satte ord på, hvad der skete nede i omklædningsrummet sådan umiddelbart efter. For du ved jo rimelig hurtigt, at den er gal.
som jeg forstår dem. Kan du selv prøve at sætte nogle ord på, hvad det var for nogle tanker, der gik gennem dig, da I sidder dernede i omklædningsrummet, og de kommer ned til din familie? Jamen, det var primært allerede inde på banen. Jeg tror jo, at jeg godt mærker, okay, det gjorde fandme ondt. Og især sådan de første 10 sekunder, 20 sekunder, der kan jeg huske, at jeg har sindssygt stor smerte i knæet. Og synes også, jeg skaber mig lidt, sådan slår i græsset og sådan noget. Og så er min tanke egentlig efter det, så er min tanke sådan lidt, ej, okay, altså hvorfor skal jeg skabe mig så, når jeg alligevel kan spille videre? Så jeg fik lidt sådan lidt dårlig samvittighed over, at jeg havde skabt mig inde på banen. Og så tror jeg egentlig, at jeg godt kan spille videre, og kan godt mærke, okay, det gør lidt ondt, men det skal bare lige løbes væk. Og så er det så, at jeg prøver at løbe ud på sidelinjen, og der kan jeg mærke, at knæet med det samme sådan overstrækker, fordi at der ikke er noget til at holde tilbage. Og så er det så, at jeg får at vide, at han tror, det er korsbåndet. Og der, ja, der er med det samme, sådan brød jeg sammen også ind på banen, og vi bare ned i omklædningsrummet væk, fordi at det var bestemt ikke noget sjov besked at få at vide. Og jeg var også godt, altså allerede der var jeg sådan lidt klar, okay, det bliver sgu hårdt at komme tilbage, og i forhold til kontraktudløb og de ting, jeg godt kunne tænke mig, jamen det bliver meget, meget svært. Ja, fordi hvor hård en psykisk belastning er det? Altså, du var også lige efter en halvsvær start på sæsonen også kommet ind og spillet fra start og fast. Og så sker sådan noget her. Altså, jeg går ud fra, at der, hvor du var i din karriere lige på det tidspunkt, du havde jo aldrig lagt skjul på, at du gerne ville have den her forlængelse, men den var vel tættere på det tidspunkt, end den havde været rigtig længe, og så sker det her. Ja, altså, jeg troede der på forlængelsen, og jeg troede der på, at hvis jeg blev ved med at give det, som jeg gør, og om jeg spiller eller ej, om jeg scorer mål eller ej, jamen, så følte jeg, at det, jeg sådan ligesom kunne bidrage med til holdet og til klubben, jamen, det håbede jeg på ved spytte en forlængelse af sig. Og især når jeg begyndte at spille, og jeg følte også, at jeg begyndte at vinde nogle kampe, og jeg følte lidt, at der var noget tegn på, at vi spillede ikke fantastisk, men vi vandt vores kampe, og som jeg husker vores guldsæson, som jeg nogle gange kommer til at kalde den, jamen det var sgu lidt den samme måde. Det der med, at vi sådan begyndte at vinde vores kampe, og sådan, det var ikke altid sådan 100% godt, men vi vandt i sidste ende, og så er det, at selvtiden bliver opbygget på den måde, og man begynder at spille bedre. Og der følte jeg sådan lidt, at det kunne blive rigtig godt det her. Så både for holdet og personligt synes jeg, at det gik egentlig den rigtige retning, så det var selvfølgelig en ret opbremsning. Er der så nogen dialog i øjeblikket mellem dig og klubben om kontraktlige forhold? Jeg har da fået et lille pej om, at det bliver svært at fortsætte i Brøndby, men jeg har også været i gamet i lang tid, og jeg føler også, at jeg er god til at se både fra min egen side, men også fra klubbens side, og jeg accepterer, at det er svært for klubben at spille en kontrakt efter mig. Men jeg ved også, at hvis jeg kommer tilbage og gør det godt, jamen så får tonen hurtigt en anden lyd. Og det var jo det, jeg sagde med min sidste skade, at jeg skulle tilbage og bevise, at jeg skulle have en ny kontrakt. Fordi at jeg synes heller ikke bare, at man skal spytte kontrakter ud til fodboldspillere, som der er skadet og halvafdanket. Så for mig der handler det rigtig meget om at komme tilbage og se, om jeg kan nå at bevise et eller andet. Hvor stor en mental opgave har det været for dig at ligesom nå dertil? Altså, fordi du faktisk rimelig hurtigt afklaret virkede det til udad til, men hvordan var den der mentale proces for dig at ligesom nå til? Jeg kan huske i det interview, jeg omtalte med Stephanie, hun siger der med, at du var virkelig bange for, at det var din sidste Brøndby-kamp. Men det virkede som om, at du rimelig hurtigt fik kanaliseret det over til, fuck no, det skal ikke være min sidste Brøndby-kamp. Jamen det tror jeg lige præcis som du siger, at det bliver man nødt til at gøre, fordi at jeg ved jo godt, at det stadigvæk godt kan være min sidste Brøndby-kamp. Ikke mod AGF, det har du altså ret i. men det er også, jeg prøver ligesom at vente til det der med, at det kunne være en endnu federe historie, hvis man blev en succes nu, og der for mig er der endnu mere at vinde, hvis jeg kommer tilbage nu og bliver en god fodboldspiller igen og en god Brøndby-spiller igen. Så på en eller anden måde er præmien for mig blevet endnu større, end den var inden.
Det er selvfølgelig også blevet sværere, men det er sgu også tit sjovest og lykkedes, når man har haft lidt modstand. Nu gør du helt Pernille Grødlebil herover, Kasper Fisker. Altså jeg sidder og tænker nu... Kan det er man, to følsomme mænd, du har været. Det er rigtigt faktisk. Og nu kan man jo sige, at klubben har jo nu prøvet det her med en korttidskontrakt til en spiller med et rigtigt Brøndby-hjerte, altså Johan Larsson. Og det er i hvert fald noget det, vi talte om i vores fangruppe, at det krydser vi alt, hvad vi kan for, at du får den. Om ikke andet den mulighed, gør jeg også gerne længere for min skyld, men altså, at man giver dig en ærlig chance, også på den anden side af den her skade. Og ja, det sætter jeg pris på, men jeg har også... jeg bliver også nødt til at sige, at please lad være med at have ondt af mig. Ja, ja. Om jeg får den eller ej, ikke have ondt af mig på den måde. Vi har rigeligt med at have ondt af os selv lige for tiden. og hvis at jeg skal have en kontrakt, så skal det være, fordi jeg fortjener det. Selvfølgelig. Og jeg fortjener det ikke, hvis dem, som der træffer beslutningen i klubben, ikke synes det. Eller ikke synes, at det er godt for klubben. Og det er jo lidt det, klubben handler om, at der er ingen over klubben. Og det er jo også... hvis jeg ligesom føler, at det er et godt udgangspunkt at have ingen over klubben, jamen så skal jeg heller ikke have en kontrakt, hvis det ikke er godt for klubben. Så for mig er det sindssygt vigtigt, at det bliver, hvis jeg skulle have en ny kontrakt i Brøndby, så skulle det være godt for klubben, og ikke bare fordi, at det er synd for mig. Og det siger rigtig meget om dig, men klubben er også klubbens fans, og der er altså langt mellem dem, der er uenige med det, vi lige sidder og snakker om. Ja, ja, og det sætter jeg stor pris på, ja. Men det er bare for at sætte det lidt i et andet perspektiv, at skulle jeg gå rundt og et eller andet sted være 0 kroner værd, men få en hyre for at spille, det gavner jo som sådan ikke klubben, og der er også der synes jeg, at jeg har oplevet det rigtige liv, inden jeg blev Superliga-spiller, og det har gjort, at jeg har en indsigt, som der måske er større end nogen andres, og jeg vil meget gerne være realistisk, også når jeg ser på mig selv. Og det er derfor, jeg sådan hele tiden også prøver at tænke, jamen hvad er der egentlig flere for klubben? Fordi at jeg synes, at mange fodboldspillere har det ofte med at sige, hvad er bedst for mig? Og der kan man altid se det fra to sider. Det er virkelig også en Randers-dreng, der har taget Vestegnen til sig, der taler. Og en fan og en spiller. Altså, kan man ikke godt kalde det? Jo, altså jeg har, det lyder sådan, jeg har altid, altså jeg vil sige, i de klubber jeg har været i, har jeg altid, det har altid betydet meget for mig, de klubber jeg har været i, og Hobro holder jeg rigtig, rigtig meget af, og har gode minder. Jeg er fra Randers og har spillet ungdomsfodbold i Randers, og kom tilbage dertil, og så slog jeg igennem, det var også stort for mig, men da jeg fik tilbud fra Brøndby, var jeg også helt klar og ærlig omkring det, og sagde, okay, det her det er sgu en drøm, der lidt på en eller anden måde går i oplevelse. Jeg kan huske, at vi snakkede sammen, hvor jeg sådan kaldte det er mit udenlandsk eventyr, fordi at det er bare en oplevelse og en fed en af slagsen at spille for Brøndby, og så har det bare gået rigtig, rigtig stærkt, og det tror jeg, det er Brøndby de kan. Så er der nogen, som der sætter deres karriere over det, og det kan jeg godt forstå, og så er der nogen, hvor at det her fællesskab og de her følelser, de betyder måske lidt mere end hvad det gør for andre. Ja, og du er allerede i gang med at svare på det spørgsmål, jeg faktisk har stillet, for du sidder der og snakker som en rigtig Brøndby-mand, og fra dag 1 synes at du har været en rigtig, rigtig Brøndby-mand, og du har jo en stor stjerne hos os fans. Og jeg var bare nysgerrig på, hvad dit forhold til Brøndby var, inden du fik muligheden for at spille for os, hvad din opfattelse af klubben var, før du fik mulighed for at spille for os. Jamen det var bare, at når Brøndby Cirkus kom til byen, jamen så var det den fedeste kamp for året, og så var det, at man en gang imellem gik ind og kiggede på YouTube, de her fans. Så det var beundringen af fansene, og så var det altid fedt at spille imod dem. Jeg var ikke Brøndby-fan, inden jeg kom, og havde egentlig aldrig set en kamp på stadion inden. Så det kan jeg desværre ikke sige, selvom det havde været den... Du har ikke stået på Fakta som bar? Nej, selvom det kunne være en af de få. Det kunne være en fed historie, og man kan fandme Photoshop meget, men... men du har stået på sydsiden nu? Jeg har stået på sydsiden en gang, og ja. det var en oplevelse. Du var undercover, Kasper? Det var i den her trøje, faktisk, for ikke skørt. Og i derby, som vi jo skal tale om senere. Som vi tabte, men vi kom foran, og det glemmer jeg. Du fik et ølbad på sydsiden, ja, det var fantastisk. Kasper, jeg vender lige tilbage til det her interview med din kone igen, altså, men hun er også god til at formulere sig og sætte ord på ting. Det kan man også høre, hvis man hører hendes podcast, som så godt nok handler om noget andet end fodbold. Men hun talte også om det her, at så vil du lige pludselig have et barn mere. Har du fået overtalt hende? Jamen,
Det er fordi, jeg vil gerne have mange børn. Og de fleste af dem må gerne være med Stephanie. men jeg har også sagt, at jeg vil gerne have dem, mens jeg spiller fodbold. Fordi så har jeg ligesom en undskyldning for ikke at deltage i natteræset og sådan noget. Og så, så kan jeg sove med ørepropper, fordi jeg skal jo være klar. Og nu begynder jeg jo at blive ældre og ældre og får jo kraftedeme skade hele tiden. Så jeg tænker, at det skal være nu her. Så jeg har sådan presset lidt på også i at komme ud i gang. Og hun var sådan lidt, hun synes måske, det var for tidligt. Og så er det ret nok, da hun kom ind til mig i omklædningsrummet. Det sker jo lige en pause, og jeg ligger dernede og er meget, meget ked af det. Og hvor jeg så ringer til dem og siger, at efter pausen, når de andre spillere ligesom har forladt og gang i anden halvleg, så må de gerne lige komme ned. Og så bliver de vores rygerne, vores massører, lukker dem ind, og så kommer de ind, og så siger hun med det samme, okay, du må sgu gerne få et barn mere nu, når du kommer så meget til skade. Men om hun snyder mig, det ved jeg sgu ikke, fordi jeg har ikke hørt mere. Så. vi må lige hænge Stephanie op på den der på et tidspunkt. Altså jeg skal nok sætte en sparkedragt den vej også i hvert fald. Jamen det tænker jeg, at den er altså rigtig sød. Sådan en gul en. Ja, mange tak. Brænder I ind med noget til Kasper i den her forbindelse? Jeg bare sige, altså jeg har en anden rigtig god ven fra Randers, som er trommeslager i BHP, og det er lidt samme historie. En mega loyal fyr, og som er blevet suget lidt ind af Brøndby. Jamen jeg ved ikke, hvad det er med Randers og Brøndby, fordi der er jo også vores fantastiske holdleder Leif. Ja, det er rigtigt. Han er også fra Randers af, og Bjergård. Der var jo også noget Randers ind over der og sådan noget. Så altså jeg har fået gjort op med mange af mine fordomme i hvert fald. Ja, der er noget, men jeg vil også sige, at Vestegn og Randers, der er sgu også lidt noget sammen. Nu knalder der nok chok. Ja, det er sgu noget, så det er sgu dejligt. Randegn, Vestegn, Amager, det er sådan en... Ja, det er jeg bor på Amager, så det kunne nærmest ikke blive bedre. Godt, men så synes jeg, hvis der er nogen af jer derude, som sidder og brænder ind med et spørgsmål til Kasper om det her, om ham og hans skade og hele hans situation i klubben, eller om han, hvad barnet skal hedde, hvis det bliver til en tredje, eller whatever, så er det nu, I skal markere, så render Rasmus lige rundt med mikrofonen. Ja, så skal han lige tænde, tror jeg. Du skal trykke på knappen. Ah, okay. Jamen, er der nogen, der har noget spørgsmål? Ellers så stiller jeg sgu selv et. Ja, der kom en der. Jeg kan lige, mens jeg er på vej over, så kan jeg lige varme Kasper op. Kasper, jeg har et spørgsmål. Gentager lige spørgsmålet. Ja, selvfølgelig. Du har lige nævnt det selv, at du er en af dem, der har haft et rigtigt liv inden. Og de af jer her, der har hørt Brøndbys egen julepodcast med Sejrs Medved, ved jo, at Kasper er lidt af en entreprenant fyr. Så det kunne være rigtig spændende at høre, om du så bruger noget tid nu på at ligesom tænke, hvad kan næste step være, skal jeg gå fuldtid på feriebolig og den der kuttercaféen, eller hvad den hedder? Eller er der noget her i København? Eller godt, spørgsmålet, det går på Kasper, om du er begyndt at tænke på livet efter fodbolden igen, så du sagde jo det her med, at du havde oplevet livet inden som Superliga-spiller. Du har haft noget feriebolig noget over i Nørre. Ja. Hvad gør du der tanker? Jeg har tjent så røv mange penge, så jeg behøver så ikke at tænke på sådan noget. jeg gør mig en del tanker, og en af de tanker, jeg 100% har gjort mig, og som jeg ved, det er, at jeg kommer til at arbejde inden for fodbolden. Eller det er det, jeg gerne vil. Om det bliver på den ene eller den anden måde, det ved jeg ikke endnu. Men det bliver på en eller anden måde inden for fodbolden. Og ja, jeg benytter også så en skadespause til at prøve nogle forskellige ting og gøre nogle forskellige ting. Og der kommer et par små Brøndby-projekter her i løbet af efteråret, inden jul. Og det er sådan noget, som jeg godt kan lide at give mig til nu, når jeg har ikke, det er ikke fordi, jeg træner mindre, men du har mere overskud. Altså om jeg har et møde inden træning, det er lidt ligegyldigt. Jeg skal bare ned og styrketræne. Jeg skal ikke ud og præstere på banen. Så på den måde, selvom der ikke er mere tid, så er der mere overskud til sådan nogle ting. Og det går jeg og småleger lidt med her i min skadespil. Så en rolle som spillende kommunikationsmedarbejder, ligesom spillende assistenttræner? Ja, det kunne være alle. Ja, lige præcis. Jeg skal også snart bruge en vikarvært, når jeg skal bare lige holde en uges barsel. Så der er du altså også velkommen til lige at steppe ind. Det er opmærksomt. Det er lige præcis, ja. Vi tager et spørgsmål fra salen. Ja. Nu har jeg trykket på den anden. Jeg tror ikke, jeg trykker sådan her.
det kan være, at vi bare kan klare det uden. Så hvem har spørgsmålet? Det var mig. Bare jamen, jeg havde faktisk en kommentar også i forhold til, at du siger med det her med, at du siger, at du ikke har nogen værdi som sådan spiller måske, men hvad i forhold til det her med, at altså, jeg tror, vi kan blive enige om ret mange, at det her med Brøndbyånden, som der bliver snakket meget om, at det lever du og ånder du i forhold til det, vi ser som fans. Hvor meget af det giver du videre til nogle af de spillere, som måske er nye og ikke ved noget om det her med Brøndbyånden? Der bliver lige spurgt til Kasper, han lever meget den her Brøndbyånd, som vi taler så meget om i klubben. Det kan man også se, hvis man følger hans familie, hans børn bliver opdraget blåt og gult. Er det også noget, som Kasper forsøger at give videre ligesom til andre spillere i truppen og i omklædningsrummet? Ja, det er det. Det føler jeg, det er meget vigtigt. Og så kan man jo altid diskutere, hvem har rettighederne til at bestemme, hvad Brøndby ånd er. Og for os nede i vores lille omklædningsrum her, der handler det jo meget omkring, jamen, hvad gør vi? Altså, hvad er det, vi skal gøre? Og det er sådan noget, som hvor jeg godt kan lide at gå, altså arbejde benhårdt, komme først ind, gå sidst. Alle de her ting, vi viser det ved eksempel, at være Brøndby-spiller, det er hårdt arbejde. Eller at deltage i Brøndby-dagen 14 dage efter en operation. Fordi at det er også vigtigt at være Brøndby-spiller. Så de her ting... Sidde i Brøndby-lyden tirsdag aften. Ja, sidde i Brøndby-lyden en tirsdag aften, og ikke sige, nu skal jeg ind i Brøndby-lyd, men sige, okay, jeg glæder mig faktisk til at gøre det, fordi der er også lidt en trend blandt fodboldspillere, og nu er jeg også anderledes end nogle andre, og jeg synes oprigtigt, det er hyggeligt. Men der er også sådan lidt kommet, at det gider vi ikke rigtigt, og vi gider ikke, du er sådan, der kom lidt en primadonna-stemning. Jeg synes ikke, det er galt ude ved os, men generelt i fodboldverdenen er det sådan lidt, at man prøver at distancere sig lidt nogle gange fra fansene. Og der synes jeg også, at det der med at være oprigtig og sige, jamen det synes jeg sgu, det er sgu meget hyggeligt, og man kan måske få noget igen. Og hvis så en snak, som vi sidder her i aften, jamen det får jo også mig til at reflektere over nogle ting. Så man kan både give rigtig meget, men også få rigtig meget. Er der flere spørgsmål? Ja, og jeg har fået plus at sige, hvordan mikrofonen virker. Så nu er der ingen undskyldninger. Værsgo. Tak. Ja, Kasper, jeg ved, at førhen har du brugt tid på at drikke bare i weekenden og være lidt mere, hvad skal man sige, ikke så super professionel, og nu har du fået skader og sådan noget, så alt det her med træning, jeg ved, at du har gået meget mere op i, siden du har mødt din kone, og jeg tænker bare, når nu du nævner, at du godt kunne tænke dig at lave noget inden for fodbold, hvad så sådan noget som, ikke det er jo en toglader, men noget fysisk, mentalt, et eller andet i den retning. Altså er vi over i den mentale del af spillet, eller er vi over i den fysiske del, hvis man kan sige, at du interesserer dig for mere end noget andet? Jeg prøvede lige at gøre det kort igen, fordi jeg tror, at lyden er bedre nu, men for en sikkerheds skyld, så gentager jeg lige. Men Kasper kunne godt lide at drikke bajer tidligere i sit liv, men da du så mødte din kone, så fik hun dig lidt på bedre tanker, og du blev lidt mere professionel i din tilgang til fodbold, og også rent fysisk begyndte at gå meget op i din træning og din kost osv. Og nu sagde du tidligere det her med, at du gerne vil have en fremtid inden for fodbold, også når benene ikke kan mere. Er det så mere sådan den fysiske vej, du vil gå, eller er det mental, eller hvor ligger fremtiden? Jamen, der er mange grene altså, som den kan gå, eller mange retninger, det kan gå. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg gider ikke være cheftræner. Det er det eneste, jeg ikke vil, fordi at jeg vil gerne ligesom finde en base for min familie, især når hvor mine børn de begynder at skal i skole, og der ved jeg bare, at hvis man er cheftræner, så har man ikke nogen base. Det har man bestemt ikke. Så det er ikke umiddelbart, at det ikke er sådan en cheftræner, jeg stiler efter. Så det kunne mere være en eller anden form for en sådan en assistenttræner. Der er man måske lidt mere i den samme rolle i lang tid. Det kunne blive noget altså arbejde på et fodboldkontor, kunne jeg også godt se mig som noget eventagtigt noget. Jeg har jo været selvstændig og har faktisk jeg har taget en uddannelse inden for oplevelsesøkonomi. Så sådan lidt en eventdel, men på et fodboldkontor, det kunne jeg også godt se mig selv som.
Det kunne også blive sådan noget fysisk træner, en eller anden dur, det kunne jeg også godt. Ja, jeg har åbenbart rigtig mange kvaliteter i mig selv. Og så er der også den sidste, sådan noget som fodbold-tv, en eller anden rolle inden for det, kunne jeg også godt se mig selv som. Det skal nok bare være den sidste udvej, fordi at jeg synes ikke, man kan starte med det og så gå tilbage i den rigtige fodboldverden. Så jeg tror, jeg starter i hvad kan man sige, klubverdenen, og så er den der med tv, det er også noget, jeg godt kunne se interessant, ligesom jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide at komme her og snakke om mig selv. så derfor så kunne det også være noget for mig. Og så håber jeg altså, at Brøndby, dem der tager de beslutninger, lytter med efter, det lyder som et talent, vi har siddende her. Så en eller anden overgang for spillet. Ellers så når 3 point og Brøndby bliver store nok, så napper vi der sgu. Ja. Så de skal være klar. Andre spørgsmål udefra? Ja, der kommer ikke der. Skal du se en gang her? Få lige mikrofonen. Kan du lige sige dit navn først, ikke? Jeg hedder Mathilde, og jeg har tænkt på, fordi jeg føler ret aktivt med et familieliv på Instagram. Jeg synes, det er meget hyggeligt og sådan noget. Og der ligner det, at dine børn de trives ret godt og sådan noget. Og så tænkte jeg på, at hvis du nu ikke fortsætter inden for fodbold eller Brøndby, hvordan det vil påvirke dem. Mathilde spørger, fordi Kaspers børn de trives ret godt herovre i det københavnske. Det hænger jo sammen med, at Kasper han spiller her i Brøndby. Hvordan vil det påvirke Elva og Baldur, hvis du ikke fortsætter i fodbold eller i Brøndby? Jamen, der er jo det helt banale, sådan en banal tankegang, men det der med, at jeg vil jo sindssygt gerne kunne spille i Brøndby så lang tid, eller i hvert fald spille på højt plan, men særligt gerne Brøndby, som mine børn vil kunne huske. Og det er sådan noget, det er sådan en mærkelig tanke, fordi at det er sgu da ligegyldigt, men det betyder sgu meget, meget for mig på en eller anden måde. Og så har jeg også en anden ting, og det er, at da vi vandt pokalen, der fik jeg taget et billede med Elva og pokalen, men ikke med Baldur. Der var han ikke særlig gammel, og han lå og sov. Og nu siger jeg en lille hemmelighed, men jeg tænkte, at det gør sgu lige meget, fordi at om 10 dage skal vi have en pokal mere. Og det gjorde bare ondt på mig. Så det er sådan nogle sjove tanker, jeg har oppe i hovedet, at det der med, at jeg ikke har et billede fra parken, med en helt gul baggrund, med Elva og Baldur og pokalen. Det går fandme ondt på mig, så det vil jeg også gerne gøre. Men så for egentlig at svare på dit spørgsmål i forhold til vores dagligdag, jamen så tror jeg ikke, det kommer til at påvirke vores dagligdag, fordi at jeg gider ikke at være en, der arbejder fra 7 morgen til 8 aften. Så jeg vil gerne være et familiemenneske, og det her, det kan jeg mærke, det betyder mere og mere for mig. Og det kan man heldigvis være, når man er fodboldspiller, men der har du så tit nogle weekender, og du har noget fokus, som der er helt væk fra børnene. Så på den måde føler jeg egentlig bare, at jeg bliver en bedre familiefar, når jeg ikke spiller fodbold, hvis jeg ikke bliver deprimeret, vel at mærke. Men det satser jeg ikke på. Det bliver man ellers som Brøndby-fan, så den dag, du ikke spiller mere, og du bare ser holdet tabe hver søndag, så glæder det til den. Men I står der stadigvæk næste søndag. Ja, det gør vi. Det er sådan en eller anden masochisme af en art. Kasper, du skrev på Twitter, inden du kom herind i dag, at du var ved at have fundet din Brøndby-ånd og dit boldspark frem. Nå ja, for søren da. Det er nu, du skal fyre den af. Ja. Jamen, jeg har egentlig... Der er jo... Det nemme er jo bare at sige, at se Brøndby-fansene i Skive, se Brøndby-fansene i Sønderjyske, det er jo bare en Brøndby-ånd i sig selv. Altså, det er sgu fantastisk, men det gider jeg ikke at finde. Det er bare sådan, det er sgu nemt. Bollesparket, det kunne være resultaterne, det er også nemt. Men jeg har sådan ligesom tænkt på noget, som jeg sådan er gået og sådan tænkt på i et stykke tid, og det er det her med VAR-systemet. Og det er jeg bare ikke pjattet med. Og jeg synes, at den meget, meget kloge pointe, jeg skal til at sige nu, det er der ikke nogen, der har sagt. Og det har jeg faktisk fra en meget god ven, så jeg gider ikke sige, hvem det er. Du tager æren. Ja, jeg tager virkelig æren. Men det er, at folk er utilfredse med dommerne. De synes jo ikke, at dommerne har kvalitet nok. Og har dem, som der gerne vil have VAR, så tænk på, hvem er det, som der skal sidde og træffe de VAR-beslutninger. Altså, tror jeg, er det nogen, der er endnu bedre end dem, der er på banen, eller er det nogen, der er dårligere end dem, der er på banen? Fordi sådan som jeg forstår det, så skal der sidde til hver kamp
skal vi have en dommer, skal vi have en to linjevogter og en fjerde dommer, og så skal vi vel have, hvor mange der sidder i det der varsystem. Ja, det vil stadig blive dommerskøn. Det er jo så sidder der fem, så det vil sige, at lige pludselig altså, skal antallet af dommer over fordobles, så det vil sige, at kvaliteten på dommerne må jo på den måde virkelig, virkelig gå nedad. Så jeg føler slet ikke, at vi er gearet til det her varsystem. Og så er der hele det her kærlighed med fodbolden, som der er en helt anden diskussion. Men det, jeg glæder mig ikke til VAR, desværre. Nej, prøv at overforestille jer lige, at man scorer i derby 88. 20. minut, jublen på sydsiden. Der er intet som det, jamen, man scorer i derby. Tænk så, hvis den bliver annulleret. Jamen tænk så omvendt. Vi fører 1-0. Derby, de scorer. Der bliver dømt offside, ja, og så kan man synge brille. Altså, den situation er også til stede, så det kunne egentlig også... Så må I bare begynde at forsvare. Ja, altså. det er det. Ja. Ja. Nå, Brøndbyholm, eller var den til fansene, eller? Ja, den var til fansene, og så egentlig også, jeg synes egentlig, Superliga-strukturen, ændringen på den, jeg var rigtig, rigtig meget med ind over dengang, at vi snakkede om det, og jeg synes faktisk, at den har været en positiv tiltag. Lidt ærgerligt, at den skal laves om igen, fordi sådan, det er lidt forvirrende, men jeg tror, at i sidste ende, tror jeg, at man har fået vendt kurven, og det viser tallene, tilskuere og ser os, så det er også fedt. Goodie. Jeg har vanetro også været på Twitter, og her sender Michael Rasmussen et bollespark utvetydigt til alle de fans, der vil have Niels Frederiksen fyret med øjeblikkelig virkning. En fyring vil for alvor sætte klubben i en situation, hvor vi kan risikere, at det hele krakelerer. Kontinuitet, tålmodighed og langsigtet strategi er den bedste medicin lige nu. Og Michael sender sin Brøndbyånd til alle os fans, der uanset udtrykket på banen aldrig holder op med at råbe, synge, klappe holdet frem mod bedre tider. Når holdet ikke kan, holder vi fanen højt, og vi fastholder vores uforlignelige førsteplads på landets tribuner. Alfa er maskinrummet for succes. Simon Arndorf, han sender en Brøndbyånd til Svæbe. Jeg synes, at han begyndte at holde et stabilt niveau. Vi glemmer lige målet mod Sønderjyske og ser bedre ud i feltet gang for gang. Vi må og skal tro på ham. Simon sender et bollespark til Jylland. Jeg er ikke kæmpe fan af det sted. P.T. Så har vi Morten. Hotel Randers. Ja. Ej, jeg kunne også godt have undværet de mål, de scorede til aller sidste år. Skulle der bare have været VAR? Jo, der skulle have været VAR. Den var da ikke blevet taget i VAR, var den? Nej, jeg tænker på det første. Nå, det første håndboldmålet er klart. Morten han sender et bollespark til alle dem, der ikke har tålmodighed. Vi har ikke råd til udskiftninger og nye trænere hele tiden. Og Morten sender så en Brøndbyånd til Kasper Fisker for at møde op til podcast og holde humøret højt trods skaden. Og det kan vi jo så skrive under på. Kasper holder humøret højt. Så har vi Alex, som sender en Brøndbyånd til alle de fantastiske fans i Sønderjyske og et bollespark til Niels Frederiksen. Hans dage bør være talte, mener Alex. Og nu skal vi så til det andet emne i dag, og jeg har valgt at kalde det, er Brøndby i krise? Spørgsmålstegn, fordi det, er sådan lidt, det skal I nu prøve at definere frem til. Fordi vi skal desværre tale om endnu et Brøndby-nederlag, for det var, hvad det blev til i søndags, da Brøndby tog kampen op med Sønderjyske. Den 2-1 til Glenn Riddersholms mandskab, og Brøndby har derfor tabt 4 ud af de seneste 5 ligakampe. Så nu får du den. Simon, ja, bolden. Ja, tak. Er Brøndby i krise? Oh, jeg synes, at nu kommer der sådan en rigtig politiker bullshit knaps svar. Jeg ord skaber virkelighed. Jeg vil ikke sige, at vi er i krise, men jeg synes, det er kritisk. Og hvad er forskellen? Det skal jeg ikke. Jeg synes, vi har set bedre ud de sidste par kampe, og vi taber dem på nogle begrædelige personlige fejl. Esbjerg var jo helt hen i vejret. Det var jo altså virkelig mærkelig indstilling over hele kampen. AGF, anden halvleg mod AGF hjemme var også virkelig, virkelig mærkelig. Men jeg synes, vi så okay ud i Haderslev. Det meste af starten af kampen. Jeg synes, det er kritisk. Ja, men Kasper, synes du, at kampene mod Skive og Sønderjyske var fremgang i forhold til kampen mod Esbjerg, som vel var lavpunktet indtil videre i den her sæson? Ja, det synes jeg er klart. Og jeg sad og så den sammen med Simon. Simon Tibling, og så kampen sammen, og vi havde sgu en god følelse. Altså, vi sidder ikke og sprudler og skaber den ene chance efter den anden, men hvis du ser Sønderjyske ude, vi skaber et par farlige chancer i første halvleg, og de skaber ikke rigtig noget, indtil vi så laver en fejl.
Så jeg synes helt klart, der var fremgang. Jeg vil ikke sidde og snakke holdet op. Jeg vil bare konstatere, at der var klart fremgang mod Sønderjyske frem for Esbjerg. Og så er det symptomatisk, at de to mål, de får, det er jo begrædelige personlige fejl. Først er Larsen, og så er Svebe, ikke? Ja, men altså, der hvor jeg synes, vi fejler, det er, at i anden halvleg har man sådan en fornemmelse af, okay, vi får egentlig et okay pres på, vi investerer meget i anden halvleg, men de bliver sgu farlige tit på de der omstillinger. Så det er der, hvor jeg synes, det er faktisk det, der godt kan skræmme mig lidt, fordi jeg havde samme fornemmelse som du og Simon. Altså, jeg følte særligt den første halve time, okay, det kører, altså det kører sgu meget godt. Der var nogle mønstre i spillet og noget tempo, som vi havde manglet i nogle af de foregående kampe, synes jeg. Men så kommer Tabins analyse på Twitter her et par dage efter kampen, og Sønderjyske skaber altså expected goals over 3 mod os, og vi skaber 1. Altså det synes jeg skulle være bekymrende, at man faktisk efter en kamp kan sidde og sige, nå ja, det var da fremgang, og så stadigvæk altså lukke expected goals ind. Og det er jo så ikke kun i den kamp med expected goals, hvor det har set sløjt ud. Jeg kunne ikke lade være at tænke på, Kasper, når nu du er her, altså det er et udtryk, man ser i Esbjerg-kampen kontra det her. Det der med, der mangler energien og sådan noget, jeg synes, det er sindssygt svært at forstå som fan og som en, der har spillet en lille smule fodbold. Altså, når man ved, man tager den gule trøje på hovedet, det er nok vores romantiske tanker, sådan, men det er professionel fodbold, det her. Hvordan kan man mærke det i ugen op til? Eller hvordan er det, der er flere spillere, der samstemmigt kan komme ud og tale om det her med, at energien var der ikke? Der er jeg enig med Simon. Den var der på en anden måde i Haderslev. Jamen, det er jo lidt uforklarligt. Og det er jo derfor, at der er jo nogle spillere, som der har dem og kan bringe dem og er gode til at give dem videre. Og så er der nogle spillere, der ikke gør det lige så meget. Men alle har jo intention om at give alt, hvad de kan i dag. Det har alle. Og så er der altid nogle parametre, noget selvtillid. Det kan være alle mulige ting, som der gør, at man ikke får forløst det, man egentlig gerne vil. Men alle har jo intentionen om, okay, i dag skal jeg være den bedste udgave af mig selv. Men der er jo nogle spillere, man aldrig har set mangle energi på banen, for eksempel dig selv. Altså, er det noget, man enten har eller ikke har, den der evne? Ja, det er ikke, fordi jeg vil tale mig selv op lige nu, men så gør jeg det alligevel. Jeg føler, jeg er god til det, og det er det, jeg kan. Jeg kan jo så ikke alle mulige andre ting, så vi har jo forskellige kvaliteter. Ja. Men ja, det er noget uforklarligt noget, det der med, at vi skulle have mere energi. For det er ikke bare noget, man skal sige, okay, i dag skal vi have energi. Det er noget, der skal komme af sig selv, og det er noget, der ligesom skal sprede sig rundt på holdet. Altså jeg har det jo lidt sådan med det der krise. Hvis vi skal tale om det, så synes jeg, vi er nødt til at trække det ud i et større perspektiv. Altså vi er i en periode, hvor der har været en mega lang trænerrekrutering efter Zornik er blevet fyret. Der er en sportsdirektør, der bliver udskiftet midt i et vindue. Heldigvis kommer der en, der udebart lader til at være rigtig dygtig til, som fodbolddirektør. Og der er et transfervindue, der umiddelbart ikke er helt lykkedes. Så skal vi tage krisen ud i det der perspektiv, og så er du straks lærer, ikke? Og så er det selvfølgelig lidt ærgerligt, at ord skaber virkelighed og sådan noget. Men så synes jeg ikke, vi kan se på det så isoleret. Og i den kontekst vil det også virke som udefra set hovedløst at tænke, at endnu en ny træner skulle gøre noget. Og der er jeg også lidt nysgerrig på, hvordan føles det i en trup, at man kan mærke, at der er nogle af de her ting, der ikke lige kører. Altså, vi kommer fra en periode, hvor Troels Bech snakkede om, at vi er forud for strategien og sådan noget, og nu står vi lige pludselig i et eller andet helt vanvittigt vakuum. Det må man da også tænke over som spiller, kan jeg forestille mig. Ja, det gør du, og jeg har egentlig altid sagt, at jeg vil skulle skide på klubbens strategi, og det ene eller andet. Det vigtigste er, at det fungerer nede i omklædningsrummet, men jeg må også bare konstatere, at det var sgu en dejlig følelse det år, hvor man sådan sagde, okay, vi er forud for strategien, det går rigtig godt, vi taber mindre og mindre penge på gulvet. Og det tager også noget pres af en. Ja, på en eller anden måde tror jeg måske egentlig, det gør, men i hvert fald det der med, at man siger, okay, vi arbejder i den rigtige retning. Og det kan man så ligesom sige, okay, så ændrede vi måske lidt strategi, det begyndte at gå lidt den anden vej, så begyndte man sådan at sige, jamen det er vi sgu ligeglade med, men op i hovedet tror jeg måske bare, at det er en dejlig følelse, at man ligesom kan fornemme, okay, vi arbejder i den rigtige retning, i den samme retning, og den følelse havde jeg faktisk også i forhold til masterclass lige pludselig, at dengang de så lige pludselig kom op, hvor man sådan siger, okay, det er det, som der er vores strategi. Så får Jobbe indhoppende, så får Bjur indhoppende, Anton starter ind, alle de her ting.
Jeg siger ikke, at de skal spille hver gang, det er ikke det, jeg sidder og siger, men jeg kan bare huske, at den følelse, jeg havde, det var, okay, så det vil sige, at det, der bliver sagt, det er det, der bliver gjort. Og det er en dejlig følelse, og det tror jeg, det er den, som som CV meget, meget stramt gerne vil have indført, og det skal man så give ham tid til. Og det er jo også det halmstrå, man har nu, eller jeg ved ikke, man skal kalde det en bunkerens pæl, vi skal holde i, fordi at, altså, og det er jo helt paradoksalt at skulle tænke det om en mand, når man har været Brøndby-fan i mange år, men hold kæft, ham skal vi altså, der skal vi holde fast, og der er nogle andre, der skal blande sig udenom og lade ham lede det her nu. Fordi, det er vores bedste signing, jo. Ja. Også hans optræden på TV og sådan noget, det er selv ovenpå sådan en nederlag, så giver det en eller anden, at man kan trække vejret og overskue at skulle på arbejde dagen efter og mobbe sig og alle de her ting, at han giver et eller andet, synes jeg. Så. Og han skal bare stå for den sportslige sektor, ja. Altså, og Jan Bæk skal ikke skrive ud, at han har overgivet det meste af den sportslige sektor til CV, nej, han skal overlevere hele den sportslige sektor. Jeg synes også, du har en pointe, Morten, i forhold til, at altså, vi er nødt til at se det her i et længere perspektiv. Ikke bare bagud, men også længere frem, fordi CV kommer sent ind i det her transfervindue. Niels Frederiksen kommer også sent ind. Han skulle lige afvikle noget U21 EM og alt muligt andet. Og det er jo først nu, de skal begynde, eller kan begynde, at levere på noget af det her. Og der synes jeg, at CV har vist nogle virkelig gode takter i forhold til de signings, han har lavet. Jeg er heller ikke fan af ideen om at skulle afskedige Niels Frederiksen lige nu. Jeg vil rigtig gerne give ham lidt mere tid. Jeg kan godt lide den måde, han har en fleksibel tilgang til spillet, han prøver også at ændre ting undervejs, når det går skidt. Der, hvor jeg har været ked af det de sidste par kampe, det er hans lidt af opgivende attitude ude på bænken, hvor han sidder sådan tilbagelænet, og altså, i starten synes jeg, han var meget mere fremme i de tekniske felt, og meget mere sådan, ja, nu gør vi sådan. Han er lige en, der har opgivet lidt undervejs. Og så sidder... jeg tror bare, han er en ligefrem type. Mm, det kan jo være. Så altså, jeg tror bestemt ikke, han er opgivet. han er bare en umiddelbar type. Så hvis han synes, for hele den aflevering var dårlig, så sidder han og viser det. Så det tror jeg egentlig bare, det er det indtryk, jeg har af ham, at han er meget umiddelbar. Mm. Så det er egentlig bare, han er lidt i følelserne. Så, ja. Så håber jeg virkelig, at han er sådan en, der ikke lader sig rive med af, hvor mange fans det kræver. Nu skal vi 3-5-2, nu skal vi 3-4-3 og 4-3-3 og alle de her ting. Fordi jeg tror, lige den her situation, vi er i nu, der tror jeg, man skal være varsom med, at man altså fra kamp til kamp skal ind og rykke på, altså sådan på nogle grundlæggende ting. Jeg synes, det var super fint at se, at vi var over i noget 4-4-2 i Haderslev. Og der var noget fleksibilitet i det, men vi skal passe på, at vi ikke kaster os ud i panikbeslutninger. Det tror jeg egentlig heller ikke om ham. Nej, der har han en rimelig fast hånd. Ja, han er en professionel træner, tror jeg. Og en meget sådan en fast hånd. Og det har han også vist i sine andre klubber, at når, hvis der er nogen, der siger ham imod, jamen så altså, det er ham, der bestemmer. Og det har han også. Ja. Og så, jeg kunne godt tænke mig, Kasper, du bliver ved den der 4-4-2. Du kan sikkert sætte nogle flere kloge ord på sådan det rent taktiske, end vi andre tre kan. Men det her skift, altså det har jo været 4-3-3 primært, og så har der været lidt 4-4-2 i nogle andre kampe, hvor vi slår over i det. Der har også været lidt diamant nogle gange, men den her kamp var jo mere en klassisk 4-4-2. Hjælp det noget, synes du, eller altså, hvad giver det holdet at gå over i den information? Jamen, vi snakker rigtig meget om, at vi ikke producerede så mange chancer lige pludselig. Og det er jo lidt sjovt, for jeg tror, vi er det mest scorende hold i Superligaen, er vi stadigvæk det? Jeg ved ikke, om vi er mere. Men... Det var vi i hvert fald, ja. Når vi snakkede om det. Men vores chancer var ligesom sådan, chancerne i kampene var nedadgående. Så vi snakkede meget omkring det her, hvordan kan vi få skabt de her chancer igen, samtidig med at få lukket af. Og det er jo lidt sjovt nok, det som fodbold tit handler om, det er at skabe chancer og sørge for, at de andre ikke får chancerne. Og det følte de, at en 4-4-2 vil passe bedre til mod Sønderjyske. Hvad de vælger imod FC på søndag, det bliver spændende at se. Men det er ikke sådan, at vi skal se det som et fast skifte væk, fornemmer du? Nej, jeg tror... jeg tror, at ja, lige præcis, at Niels han, altså, kunne vi nappe 3 point i Sønderjyske, så er det vi gjorde ved en 4-4-2, og så er han heldigvis ligeglad med, hvad systemet hedder. Jeg bryder mig ikke om trænere, der bliver stædige med, at de vil have ret i, at deres system fungerer. Jeg kan godt lide en træner, som der siger, okay, det fungerer ikke, så må vi finde ud af noget, der så fungerer, så vi kan få de 3 point. Går det jer på, altså kan I, som trup, kan man så skærme sig fra det der ydre pres, som er begyndt at komme, særligt efter Esbjerg-kampen og Sønderjyske-kampen i særdeleshed? Altså kan man mærke den der, at der er mange fans, som skriver, at nu skal Niels fyres, du kan også høre det på nogle af boldesparkene, altså
kan man skærme sig fra det der, eller lader man sig påvirke af det, og betyder det noget? Jeg vil lige i forhold til det der med, at der nu skriver, okay, nu skal han fyret, det er sgu ikke noget, vi bemærker eller tænker over, fordi at der skal ikke ret meget til. Så kan det være, at mængden af det ændrer sig hele tiden, men der skal virkelig ikke ret meget til. Men selvfølgelig kan man da mærke det, og selvfølgelig ved man det, når man spiller i Brøndby og til fodboldkampe. Det er ikke fedt, og det er ikke godt, og det skal man ikke. Så på den måde, så ved alle spillerne, at der er selvfølgelig et pres på os, at vi skal vinde. Og det vil vi også, og det er derfor, at spillerne kommer til Brøndby. Det er jo fordi, at man gerne vil vinde fodboldkampe. Jeg synes også, man kan sige, at det er jo ikke kun en træner, som man kan tale om han har underpræsteret. Hvis vi ser på nogle af de spillere, vi vil gå rundt og har en forventning om, kan holde et eller andet stabilt niveau. Altså, så har jeg noteret mig, at Larsen er ude af formen, det er, hvad det er. Men Anthony Jung har været gået fra at være helt fantastisk til at vende tilbage til nogle af de her fejl. Ardo har haft kampe, hvor han var helt fantastisk, altså kampe, hvor man sidder og undrer sig. Og Mukhtar skal selvfølgelig også lige have det der kliché med at banke rust af sig. Og så den helt store mysterie for mig er Simon Hedlund. Altså, og der er jo selvfølgelig mange faktorer i det, men det var alligevel en lang række, vi kan sidde og ramse op her. Og hvem er det egentlig, man kan kigge på, der har holdt et eller andet form for niveau? Det kan faktisk være lidt svært. Og nu sidder man og tænker, dejligt, nu er vinen til at være tilbage og kan bruges. Og så er vi jo hårdt ramt på den midtbane, udover Kasper og har manglet Simon Tibling og Lasse Wien. Mm. Og så den der kæmpe midtbane, vi havde, den lige pludselig svundet ind. Så var den tynd lige pludselig. Ja, fordi der har man godt nok, altså jeg havde ikke forventet, ja, undskyld Kasper, men jeg havde ikke forventet at komme til at savne dig så meget og Tibling så meget, når man så lige præcis på vores besætning der. Men det gør man jo, og altså har jeg stjålet det for en anden på Twitter, men det gik jo ned ad bakke fra, da Kasper han gik ud mod AGF. Altså, der var det så også hæftigt på vej ned, kan man sige. Men mange af de mål, der er scoret, er jo inden den her skade. Vi lige snakkede om det 5 uger siden. Ikke? Altså, så noget skal der ske. Ja, og hvis man så taler om de spillere, som måske har præsteret kontinuerligt, så kan vi kan jo sige, at Dominik Kaiser er svært at komme udenom nu. Nu bliver han sandsynligvis også kåret til månedens spiller i Brøndby for 4. måned i træk, hvilket siger ret meget. Ja. Og han er begyndt at træne de der frispark. Det er fantastisk. Og Camille kan vi vel også nævne, men det er jo, han har jo også kommet ind i en lille formnedgang. Hvad for en skoringskrise? Ja, men jeg synes også, vi har set en frustreret Camille. Han er over i Skive. Ja. Altså, nu er det ikke, fordi jeg skal sidde og tolke videobilleder. Jeg aner ikke, hvad der bliver sagt på det der taktikmøde. Men når man kaster en vandduk ned i jorden, så er man i hvert fald frustreret. Er I bekymret over hans form? Nu spørger jeg lige Simon og Morten først. Ja, jo, det er jeg. Jeg vil gerne have flere mål for ham. Jeg synes ikke, han får nok derind, om vi kan løse noget ved at spille med to på toppen. Han er også en drivkraft nede i banen. Han er også en drivkraft på altså, modstandernes dødbold nede i vores eget felt og alt det der. Så jeg synes jo, han knokler, men scoringsprocenten taler for sig selv. Så det synes jeg er bekymrende. Et eller andet i mig kan godt lide, at han viser noget af det der, om man så kan bruge det til så meget, når det sker i sådan en pause. Nu kan man også sige, sådan en pokalkamp, de lever deres eget liv, og det er jo bare, når den så kommer ind i sådan en periode her, så begynder man lige pludselig at putte den ind i en kontekst. Og det er jo svært at vide, altså, hvad der er op og ned i det der, for der er jo også andre hold, der pludselig får hård modstand for nogle modstandere, man ikke kunne forestille sig. Men altså et nederlag der, tror jeg altså havde været en større bet, end hvis det havde sket midt i en god periode på en eller anden måde. Også fordi pokalturneringen er ligesom blevet vores halmstrå at holde fast i, også som fans. Og der kunne jeg egentlig godt lide at se ham med den reaktion. Men både som, du har også selv fodboldtræner og skolelærer, altså det er jo ikke noget, som så mange i omgivelserne måske kan bruge til så meget. Altså det vil man jo tænke, hvis man selv. Men som publikum, vil jeg sige, der synes jeg, at det gav der et eller andet, når man tænker, okay, det er helt tydeligt her, at han faktisk har det præcis som mig hjemme i sofaen, der er ved at splitte det hele ad i frustration over det her. Det kan bedre sagt mig ikke være rigtigt. Så der er et eller andet i mig, kunne godt lide det. Jeg tror måske bare ikke, det er så... Altså, det er ikke rigtig brugt. Hvad lagde jeg altså også mærke til, at Maxø, da han scorer det der mål, udligner han eller reducerer han? Han udligner. Altså den måde, han lige er nede og råber alle på, han er selv ind og hente bolden, og så skriger han altså, kom nu et eller andet. Mm. Det var også noget, hvor jeg tænkte, okay. Men det er alligevel også en lidt anden attitude, for det er noget med at få samlet folk op på det andet. Det virkede lidt som om, man gik rundt for sig selv, Camille, og de andre var ved at få nogle dissenger. Altså, helt klart, men det er bare i svære tider, så er det sådan noget, man som fan også gerne vil se, at der er nogle følelser og noget... altså der er jo ikke noget, der er værre end ligegyldighed. Altså, så hellere en, der kylder en flaske ned i jorden og er rasende. Mm. Kasper, skal vi være bekymret for, om Camille han er stoppet med at score mål for Gud?
han er vores topscorer, og det bliver han også, når sæsonen er færdig. Og han bliver også Superliga-topscorer. Okay, så det var svaret nok for mig. Så det er bare et spørgsmål om, hvornår målene kommer, ja. Og hvordan han ledes. Det kommer lige om lidt. De bliver ikke flotte, søndag. Men de kommer. De må gerne komme på søndag. Ja. Og de må ikke være flotte, bare de går ind. Ja, præcis. Det var sådan lidt snak om den aktuelle status. Igen, så kører vi lige mulighed for at stille spørgsmål til... til panelet, hvis man sidder og brænder ind med noget i forhold til det her, og ja, det kan både være spørgsmål til Kasper eller til resten af panelet, så marker lige, hvis der er nogen, der vil sige noget eller spørge om noget. Det kan også bare være en kommentar. Ja, der kommer en ung herre herovre. Hvad hedder du? Jeg hedder Jesper. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvordan stemningen er i omklædningen efter et nederlag, fordi jeg ved, hvordan vi fans vi har det. Men når man ser sådan en kamp som i Esbjerg, der må der være en anden fornemmelse i omklædningen end under et normalt nederlag, når der ikke er nogen energi inde på banen. Fordi vi sidder med frustration, når det virker som om, at det er ligegyldigt inde på banen. Så hvordan har I det i omklædningen efter sådan et nederlag? Jesper, han spørger, hvordan er stemningen i omklædningsrummet efter et nederlag? Eksempelvis efter sådan en Esbjerg-kamp, hvor man som fan er rigtig frustreret og synes, at det kan ligne ligegyldighed inde på banen. Hvordan er stemningen så i omklædningen? Jamen nu var jeg jo ikke nede i Esbjerg, så det ved jeg selvfølgelig ikke, men det jeg kunne forestille mig, det er, at der er nogen, som der sidder og er ked af det og har det dårligt, eller er skuffet over dem selv, over holdet. Så er der nogen, der reagerer udadtil og siger, hvad fanden er det, vi har gang i dag? Hvorfor ikke noget energi? Peger måske nogen ud og siger, hvorfor var du der ikke i dag? Så det er sådan de to måder, man kan reagere på. Og så den tredje måde er jo, at man kan reagere på og sige, okay, kom videre, det her det var godt nok, men vi skal bare gøre det her bedre. Hvilken type er du selv? Hvis du havde været med i Esbjerg, hvordan havde du så reageret, tror du? Ja, når vi først kom ind i omklædningsrummet, så er det sjældent, at jeg begynder at råbe af spillerne, fordi der er det lidt for sent. Og jeg synes nogle gange, at komme ind i omklædningsrummet og råbe... hvad man nu har lyst til at råbe derinde, alt hvad man kan, og spille macho, det er sådan lidt, jamen det er sgu for sent. Så vil jeg hellere have, at man viser det ude på banen. Så når man først kommer ind i omklædningsrummet, så kan jeg godt være sur, men jeg går ikke rundt og råber og skriger af folk derinde. Det gør jeg på banen, hvis jeg føler, at der er nogen, som laver fejl der, og ikke er der. Så kunne jeg godt finde på at gøre det på banen. Er der flere kommentarer, spørgsmål? Så nu må jeg skulle sætte et hurtigt spørgsmål. Kasper, du er venner med Simon Tibling. Kan du fortælle lidt om... Tal i mikrofonen. Yes, undskyld, Anna. Kasper, du er personlig venner med Simon Tibling, ved I. Kan du fortælle lidt om, hvem der sådan hænger ud med hvem? Nu er der måske skiftet lidt ud af tyskerkliken og Bendit Rykker og Hanne Muster på vej væk og Halimi og det der. Så nu er der sådan en ny ting. Hvem hænger sådan ud med hvem? Hvem tager sig for eksempel af den nye Imras og den nye Børkeleje? Hvem tager sig af dem? Hvem er deres rolle? Og hvem hænger sådan ud med hvem, hvis du kan sådan sige det, uden at sælge omklædningsrummet? Jeg bliver spurgt, hvem hænger ud med hvem? Kasper, du er selv gode venner med Tibling privat, men hvem hænger ud med hvem? Hvem tager sig af de nye, der kommer til og så videre, uden at udlevere alt for meget? Jamen altså, i forhold til det med Simon, så er det mere, at jeg føler, at mine børn og Simon er nogenlunde på det samme pædagogisk. Så der bruger jeg Simon til at lige tage sig af børnene en gang, så kan jeg sidde og slappe lidt af. Men ellers så synes jeg faktisk, at vi har det, jeg vil kalde et bredt omklædningsrum, hvor der egentlig folk kommer meget bredt omkring. Og vi tilbringer rigtig meget tid sammen derude. Men det er jo klart, at der er jo danskerne ser jo en del til hinanden. Så har de en meget, meget stor online netværk, jeg har sagt, i forhold til FIFA og Call of Duty og hvad fanden de der spil. Jeg kan ikke rigtig følge med i det længere, men hvad det nu hedder. Du er rent sådan noget guldgris. Ja, det er dem, der, hvor jeg er. Og så, når der så kommer en ny slovak ind, jamen så, han er nu egentlig rigtig meget social, men han kan jo snakke lidt med Camille, så de snakker lidt sammen der, og de to nordmænd snakker sammen, men kan også snakke lidt dansk, så jeg vil egentlig kalde det et bredt omklædningsrum. Jeg tænkte også, da Rosted kommer ind i forhold til Børkajat, altså kunne man så se, at de siger, så er det vist Børkajat op, nu kom der endelig en anden unge nordmand. Jamen nu er der lidt aldersforskel på de to også. Mm.
og jeg tror også, der er lidt, hvor de er henne i livet, er der lidt forskel, men, men det er da klart, at altså, selvfølgelig snakker de, de sammen. Han er vel, hvad han bør gøre, 18-19 år, ja. Og Rosted er 25, tror jeg. Så selvfølgelig snakker de sammen, men alle har faldet super godt ind, ind i det, og, og ja, som jeg sagde lige før, vi har et bredt omklædningsrum, hvor folk mødes på, på kryds og tværs, og der er også nogen, der mødes uden for, for banen mere end andre. Nu vil jeg så, jeg prøver lige at få dig til at udlevere lidt alligevel, fordi jeg så, at du lagde på Instagram for leden en hårvoks, der lignede nærmest noget slim, som børn leger med, synes jeg. Altså, den tilhører Michael Tørnes, er det rigtigt? Ja, det, jeg vil egentlig have lavet lidt sjov med det, men så, så taber vi i Sønderjysk, og så, så er det ikke lige et tidspunkt at lave det sjov med, men ja, det er, det er Michael Tørnes, som der har en, en 1000 milliliter hårvoks. ikke hårvoks, en gelé, og det troede jeg ikke, man kunne få længere, og så man har altså, været på, i Sunny Beach på ferie i sidste sommer, eller hvor fanden han har fået den, det ved jeg ikke, men man, det, er, det er ham. Jeg vil gerne advare mig, at jeg har brugt rigtig meget sådan noget, da jeg var her. Ja. Og det, gør, det man ikke kan se, det er... Og det gør, gør Tørnes også, og jeg drillede ham også rigtig meget på, på vores holdfoto, hvor jeg sådan sagde til ham, husk nu, at, at når der er holdfoto, lad nogen med panik. Altså, du skal ikke putte mere i, bare fordi der er holdfoto, så, og det, det lyder han ikke rigtig til. Så, så han, er, han er meget, meget glad for, for gelé. Men det, den flytter sig heller ikke ud af, altså den der frisyre, den sidder. Den sidder der, og du kunne også se på min Instagram, at bøtten var sgu brugt, så, ja. Så det kan godt, det kan godt lade sig gøre at bruge sig en 1000 ml gelé. Er der ellers nogle gode ordhistorier nede fra omklædningsrummet, som du vil dele med hele omverdenen? Altså er der nogen, der sådan bruger ekstra meget tid foran spejlet, hvor man tænker, ah, du er karseklippet, eller er der et eller andet? Altså, nej, det synes jeg egentlig ikke. Der er jo, var jo, der er jo Tørnes' gelé gate, vil jeg nærmest kalde den, og, og det, er, det er egentlig det, jeg har i... i tankerne lige i øjeblikket. Det kan jeg også forestille mig fylder meget dernede. Jeg har også været på, på Facebook og finde nogle input fra, fra lytterne, og Thomas Carlsen han sender et kæmpe bollespark til endnu en kulsort september, som nu heldigvis er et overstået kapitel. Og Thomas sender en Brøndbyånd til avancementet i pokalen, som betyder, at vi er på vej mod fjerde pokalfinale i streg. No jinx. Og lad os så vise FCC, PSE, eller hvad det nu hedder, i den her uge, hvor pokalen hører hjemme. Og så er der Richard Andersen, som sender en Brøndbyånd til Marvin Svæbe. Det sidste, han har brug for lige nu, er, at folk hakker ned på ham. Jeg sender boldsparket, når jeg siger jeg, så mener jeg Richard, undskyld, til alle de fans, som vil have Niels Frederiksen fyret. Man må gerne have den holdning. Men hvis han bliver fyret, så har vi officielt overtaget tronen fra AGF. Hvad hedder de FCC nu? Hvad vil man spørge om det deres internationale profil, eller om det er den hjemme? Hvad endte det med? De hedder FC i Copenhagen, når de spiller internationalt. Men de vil ikke kaldes FCC, men det er der jo mange Brøndby fans, som synes er rigtig sjovt. Nå, for den er okay. Jeg hører godt den der lille historie der. Det var et dejligt selvmål, de fik lavet, synes jeg. Så har man et eller andet at gå. Niklas Lynge, han sender et bollespark desværre til Hedlund for hans attitude, når han gang på gang mister bolden. Det gør ondt at se på, når man har Brøndby-trøjen på, kæmper man til det sidste. Og Niklas sender en kæmpe Brøndby-ånd til alle de fans, der tager med på udebane og synger højere og højere, jo værre drengene spiller på banen. Det er fandme suverænt. Og med de ord, undskyld, så skal vi også have en Brøndby-ånd og et bollespark, og det bliver fra dig, Simon. Yep. Nu har jeg været her nogle gange, så jeg synes godt, jeg kan give to bollespark. Ja, du tager den frihed. Ja, jeg har et internt bollespark og et eksternt bollespark. Og det interne bollespark går til Svanes død. Jobbe lavede den mod Nordsjælland. Esbjerg. Ja. Og Mukhtar lavede den her i Haderslev. Det skal simpelthen bare stoppe. Vi filmer ikke i Brøndby. Vi er ikke den slags, så det skal bare stoppe. Det var det interne bollespark. Det eksterne bollespark går så til er det Skive Folkeblads artikel om, altså optagsartikel om, at nu kom Brøndbys fans. De er jo altid festlige, og det er også lidt cirkus, som du også sagde, men det var cirkus på en negativ forstand. Og vi kunne godt forudse, hvis nu Skive vandt, så ville der blive en masse ballade. Men heldigvis så kunne det også citere den lokale politimester, for så skulle man nok falde Brøndby fansene på nogle busser og nogle tog ud af byen. Jeg synes, det er en
fuldstændig forfejlet strategi og tilgang til, når man nu kommer nogle af Danmarks allerfestligste fans til byen. Og den, hele den der måde, han formåede at italesætte dem, der rejser fra København, ja, som de hardcore hooligans nærmest, det var... Ja, det var helt sort. Det var virkelig tre skridt tilbage i forhold til, at jeg synes, der er så mange, blevet taget så mange positive skridt, også dialogmæssigt mellem fans og politi og SLO'er og alt det her, så var det der virkelig bare som at læse noget fra, mange år siden. Jeg tænker også, det var Rokoko-posten, det var det ikke. Det var simpelthen Skilde Folkeblad. Brøndby Ånd. Nu har Morten selv sagt det, han er fodboldtræner, jeg er også fodboldtræner, så ved jeg jo godt, at nogle gange så skal vores hold spille i weekenden. Og nu ved jeg, og nu kan det være, at jeg udleverer dig lidt, Morten, ja, men jeg ved, at din trænerkollega har taget over på søndag, hvor jeg havde kamp mod alle KB. Ja. Han har taget over, så du kan komme til derby. Ja. Og så min Brøndborg går til ham. Ja, tak. Det var faktisk en, jeg selv havde overvejet. Og han skrev, eller det var den grund, så var det okay, så længe det ikke var sådan noget, at man skulle giftes eller begravelsespis. Ja. tak til Michael. Ja. Okay, så vi har derby øver, så ja, kommer absolut. Begravelse, bryllup og andet pis. Ja, det er prioriteter, måske. Til Michael. Ja, og så skal han bare tage ud og vinde den der kamp. Mod KB. Ja, absolut. Det vil være dejligt. Ja, der var faktisk en ren derby weekend her. Nu kan man morgens hold. Ja, jeg så træner i Hvidovre, fordi jeg bor lige der. Det er stadig Vestegn. Men Brøndby's U19 hold møder også FCK, mener om lørdagen, og U15 og sådan noget. Det kan man finde ind på Brøndby's hjemmeside, ja. Men der er... Der skal blødes remoulade mange steder i den her weekend. Ja, det skal der. Nu skal vi til det tredje og sidste emne, og det er simpelthen optakt til det her derby på søndag. Vi taler optakt til kampen lige om lidt, men Kasper, du har jo allerede spillet flere af de her kampe. Hvilket af dem står klarest i hukommelsen, og hvorfor? Jamen jeg tror, jeg har egentlig mest spillet, da vi har vundet. Og det er sgu dejligt. Jeg tror, jeg er med til at tage et derby. Endnu en grund for længe. Og det var ikke i Parken, hvor jeg kom ind, da vi var bedre 3-1, og det var ikke sjovt. Så jeg vil hellere snakke om dem, vi har vundet, og det var fandme fedt, at vi vandt 4 gange i træk. Det var, jeg husker tydeligt, den første derby sejr i Parken, det er en af mine jamen jeg tror faktisk godt, jeg kan tillade at sige, et af mine største øjeblikke i karrieren. Og jeg husker også det der med, at det er selve vendepunktet, fordi jeg kan huske, at vi møder Randers i kampen inden, og vi vinder, og der kan jeg sådan huske, at Nør, han siger i cirklen der, at nu er kraft, fuck, det var ikke en verdens bedste præcision, fuck det, nu tager vi femme til Parken som nummer et, og så skal vi vise, at vi er nummer et. Altså, og det var den der følelse, sådan havde, okay, der havde vi lige erobret førstepladsen, skulle spille mod ind i Parken, og så vinder vi derinde, og det var... Og I var blevet tudet ørerne fulde med det her med, at vi havde ikke vundet derinde i så mange år, og det fyldte alt, ikke? Ja, så det var fandme fedt, og så den helt klassiske, da vi kommer tilbage på stadion, hvor vi sådan tænker, okay, hvor mange er der, og sådan, vi er jo i godt humør, men og så kan vi så, at vi bare sådan, folk de væltede bare ud af bilen, og tænkte, okay, hvad fanden er det, der foregår, og vi var sådan lidt, men altså, hvordan folk kommer til, altså, fordi at, jeg tror ikke alle sammen var etro, og sådan, jeg tænkte, det er en farlig cocktail, det her, og sådan, og så kom vi ud, og så var der, der var der 3-4.000 eller sådan noget. Det var en sindssyg oplevelse. Og jeg var rød i øjnene der, der var der altså ikke fordi, jeg havde drukket. Jeg kom altså til at knive en tårer. Jeg er en følsom mand, som den anden sagde, men jeg græd lidt, da det var, fordi er du galt, hvor havde man tørst efter det? Jeg stod og græd inde i Tælgerparken. Ja. Altså, jeg holdt fri på arbejde, og jeg havde drukket mange øl, ikke? Men det var virkelig bare det der med, at vi havde ventet så mange år, og man havde taget derind, og vi havde før fejret uafgjorte derinde som en sejr. Ikke kun fordi, at man slap for at tabe til dem, men også fordi, der havde jo helt været den her position med Brøndby, ligesom vi var underdog hver gang, vi spillede mod dem, og især når vi spillede derinde på det frygtelige stadion, ikke? Så det var bare, det var også vendepunktet som fan. Altså det, ja, jeg var jo kronisk flæbehoved over alle de der derbys i den sæson der. Hold nu kæft, der motor, han scorer der på frispark der. Den så jeg hjemme, og jeg har fortalt den. Men der var situationen bare blevet vendt om, fordi ja, der var det os, der var favoritter, ja, og alle presset lå på os. Så det var mere den der med at komme derind som nummer et, og vi, okay, der gik det op for os, at vi kan sgu godt blive mestre af det her. Vi spillede mere om det, og det var ret tidligt jo. Hvad med jer, Simon og Morten? I har ikke prøvet at spille derby, men I har oplevet mange. Oh ja. Hvad er det fedeste? Jamen altså, når jeg sådan skal tænke tilbage på derbyet, så er der jo de der forløsende derbys, der hvor Mads Jørgensen scorer i overtid, eller vi vinder 5-0, eller
Men der er faktisk et derby, der står for mig, som er ret specielt, og vi vandt det ikke engang, at det var hjemme. Det var i 2003, 2-2, hvor Jakobsen scorede på frispark til 2-2 i den 70. 20. minut. Og det husker jeg bare, fordi det var et af de måske mest intense, mest velspillede derbys. Nogle gange kan det godt blive meget mærkeligt, det her derby, så der er meget mere ballade på banen, end der er flot spil. Men det var virkelig et godt derby. Desværre scorede Zuma to gange, og de kommer foran to gange, men vi ender jo med at få det ene point til sidst. Og så har jeg det lidt specielt med Albrechtsens 1-0-scoring i 2015. Ej, det vil jeg også nævne. Fordi det var sådan lidt, altså det var sådan virkelig sådan et, en trods-sejr på et tidspunkt, hvor det ville gå ud og ikke køre det. Altså. Ja, der var vi faktisk rigtig dårlige. Ja. Og så var der hele den der historie med Tifoen, som jeg jo synes, altså det indrammer jo en fantastisk fodboldfortælling for mig, det der med, der var den her fantastiske gladiator-tifo inden kampen, og så det der med, at man kan hive den op igen bagefter med det afhuggede løvehoved, og Albrechtsen, der den tidligere FCK'er, som nu har total Brøndby-mand, og som nedlægger løven. Det var hele den der fortælling omkring det. Det er faktisk nærmest det, da jeg skulle tænke over det her med Derby, der har gjort indtryk, så synes jeg faktisk, det er svært at komme udenom de her tifoer. Jeg har kæmpe respekt for dem, der render rundt og laver det der, og Simon som min gruppe, der samler vi også jævnligt ind til Tifo-gruppen. Altså det er noget af det, der står for mig, at når det lige præcis er de kampe, der får jeg gåsehud, og jeg gad også godt, at det er, har man også hørt spillere fortælle om. Så den havde jeg egentlig skrevet på som en af dem, og så på grund af, at jeg fik lyttet til den podcast, de to var med at kigge tilbage, så kom den også op i hovedet på mig igen, den her 4-1 i pokalfinalen. Jeg kan huske det der mål, hvor Ole Bjørn... 98. Ja. Mm. Ole Bjørn, der lægger et af hans perfekte indlæg ind i hovedet på Ebbe Sand, som jo egentlig ikke er et monster, men var jo god med hovedet at få den ind. Altså, det er nogle af de der minder, som betyder noget. Så, altså, jeg ved ikke, vi kan jo ikke have den her snak uden om tale om 5-0-kampen, synes jeg. Og lige præcis altså Akker og Kalle og Elmander. Og det var i hvert fald en periode der, hvor jeg havde simpelthen så svært ved at finde ud af, hvem der var min yndlings. Og det er ellers, synes jeg, en vigtig del af at være Brøndby-fan, hvem der lige er ens favorit. For det skiftede simpelthen så meget mellem den ene og den anden af de der, og en fed Brøndby-historie. Så det var sådan en hurtig gennemgang af dem, jeg havde tænkt på, men det var de oplagte. Ja, og det var egentlig lidt bevidst, at vi skulle tale om de gode gamle dage, fordi det var lad os være ærlige, vi er jo ikke favoritter på søndag. Det må FCK vel tage på sig. Hvad forventer I af kampen på søndag? Ja, jeg forventer en helt lige kamp, hvor at jeg faktisk... hvor jeg faktisk tror, at vi løber med det, fordi at det plejer lidt at være sådan kvaliteten, der afgør det, hvem der lige har det. Og der må jeg bare sige, at det har FCK altså heller ikke lige i øjeblikket. Så derfor så tror jeg, at vi løber med sejren. Ikke fordi vi har det, men fordi jeg tror, at vi burde være mere sultne efter at få den her derby sammen. Absolut. Jeg har også den der trods ting kørende. Egentlig tænkte jeg først, at jeg har ikke så mange forventninger til resultatet, men jeg har haft en forventning til, at man skal se spillerne give alt på banen, og gerne sådan en Jon Jønsson-agtig takling undervejs og sådan nogle ting der. Men det er jo løgn. Altså, man har jo en forventning til resultatet, fordi i den her periode, det er lige netop i sådan en periode, hvor sådan en sejr vil betyde meget, meget mere end 3 point for os fans. Så alle de der klichéer, synes jeg godt, man kan pakke væk. Altså, jeg vil bare have, at vi vinder, og så er jeg totalt ligeglad med, hvordan og hvorledes. Og også ligeglad, om Bentner skulle score et mål, så længe vi bare vinder den der kamp. Ja. Hvor stiller det os, Kasper, hvis vi siger, at FCK er favoritter? Nu har I jo prøvet begge dele i løbet af de senere år. Altså i forrige sæson, der vandt vi 4 derbyer i træk. I sidste sæson, der tabte vi alle 4. Så hvor stor er forskellen på den der mentalitet, man går ind til sådan et derby med? Jamen, der er jo stor forskel, og det var jo også, der var jo også stor forskel på det Brøndby-hold, som der vandt 4 i træk, og det, som der tabte 4 i træk. I forhold til, at i den periode vandt vi, og så går du ind til et derby, hvor man ved, okay, det kan også blive lige kamp det her, men vi er bare et bedre hold. Og det er derfor, jeg tror, at FC vandt de her 4 derbyer sidste år, fordi sorry to say, men de havde sgu mere kvalitet, og det er altid lige kampe. Folk giver alt, hvad de har, og så er det de der afgørende små ting. Altså Robert Skovsen, der klapper den ind sidste derby udefra, det gør vi ikke lige. Hvorimod at så året før, jamen, der har han i sparket ind på frispark, så det er de der forskelle, kvalitetsforskelle. Og det er der, hvor jeg ser, at ingen af holdene har den der kvalitet lige nu.
og derfor så tror jeg, at det bliver til vores fordel, fordi at vi kommer til at være rigtig, rigtig sultne på det. Hvad siger I andre? Hvad bliver nøglerne for os, hvis vi skal vinde? Altså, udover det kunne være dejligt, hvis Kaiser skulle have endnu et frispark. Men... Ja, det må han gerne gøre. Også gerne et par stykker. Vi skal bygge videre på den stabilitet, jeg trods alt synes, Max Ro, som vi jo har kaldt den i midterforsvaret. Ja, du måske lige tidligere. Ja, det var det måske. Ej, vi skal bygge videre på det, for jeg synes faktisk, det har haft en trods alt... Nu ved jeg godt, han havde en lille brøller mod Sønderjyske. Men det har haft en positiv effekt, synes jeg, på Svæbe, at de to er kommet ind der. Så skal vi have løst det der sekserudfordring. Altså, hvis det skal være Rado, så skal han fandme stå tidligt op og spille en god kamp. Og ikke i det der kamp, hvor han ikke kan lægge den 3 meter. Men det kunne godt være sådan en kamp, hvor Rado kan tage på balken. Ja, Vigen tror jeg godt kunne blive afgørende. Han vil jeg også gerne se. Ja. Og så er det helt lund. Altså, måske har han brug for en pause, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Altså, vi skrev jo også lidt om Simon Reit her. Man kunne godt tænke sig at se ham her, Mraz. Ja. Var det ikke sådan, han sagde sit eget navn? På banen fra start. Om ikke andet også for at bringe noget andet. Og noget, som de måske ikke er helt lige så forberedte på. Hvad ved jeg. Altså, jeg tænker også, nu har Jobbe måske ikke været så meget på i nogle kampe, men vil det ikke være en rigtig fin del af fortællingen omkring ham, hvis han bliver skiftet ind og i de døende minutter scorer sig 3-2 eller sådan et eller andet? Altså, det køber vi gerne. Det ser jeg lidt for mig. Jeg kan godt lide den fortælling, Morten. Ja. Og en detalje omkring Mraz. Han spillede en rigtig god reserveholdskamp mandag. Okay. Det gjorde Jobbe i øvrigt også. De to var virkelig... Andre skudder 2-0, ja. Jeg tror ikke, det er Max, som sætter på sammenstillingen søndag, trods alt. Men tror du det? Nej, jeg ved bare... Hvis han kan ikke score nogle mål, må han godt være med på bænken. Ja, altså jeg så ikke kampen, men jeg ved bare, han scorede 2 mål. Han har scoret fremragende mål mod FCK tidligere. Ja, det må vi jo give ham. Det var vel også nærmest senest, han scorede. Ja, var der ikke også OB? Nej, nu kan jeg ikke huske det. Han er i hvert fald helt uden for min radar, kan jeg godt være. Ja. Nå, hvem tror du bliver afgørende på søndag, Kasper? Altså, jeg kan godt se Jobbe komme ind og gøre det. Jeg kan også godt Ned mod Sydsiden. Jeg kan også godt se Frandrup komme ind og gøre noget energi, fordi at jeg tror også, at Lasse kommer til at spille, men jeg ved også, eller det ved jeg ikke, men jeg kunne forestille mig, at han ikke spiller en fuld tid, så en Frandrup kom ind, så en Darby, det kunne jeg også godt se, selvom han stadigvæk er lidt klar i det, og jeg driller ham dagligt med, han ikke har en brystkasse. Men han er der meget det træningslokale, er han ikke? Eller er det bare billederne? Nej, han er mest hjemme hos Kasper og bygge skabe. Mest tipping lege med børnene. Hvad er det? Altså, får de unge til at bygge ting for dig derhjemme? Ja, men jeg havde et skab, jeg skulle samle, og så havde jeg jo et dårligt ben, og så tænkte jeg, hvad skal man bruge det der masterclass til? Og så må de jo hjem til mig og bygge skabe. Stærkt, de bare gør det. Og bare møder op de næste. Ja, jeg vil lige sige, at der kommer også lidt sorte penge under bordet, sagt imellem os herinde. Så de skal, det forandrer sig, man vel, ikke? Ja, og de fik også fri adgang til min Just Eat-konto, så de hyggede sig rigtig, rigtig meget. Det gjorde de. Det er godt. Vi skal lige have en rundt om bordet med et bud på resultatet, og så skal vi lige have det sidste input fra salen, og så lukker vi ned herfra. Hvis I lige starter med jeres bud på resultatet søndag? Jeg tror, vi vinder 1-0. Jamen, jeg har jo lidt sagt, altså jeg tror ikke, vi kan holde det 0, beklager. Men 3-2 er også glimrende for mig. Og jeg har jo altid været ham i Brøndbylød, der var mega optimistisk, så jeg bliver nødt til at gå med det også, og vi vinder 2-1. Ja, vi kender mig. Altså, vi kan jo ikke være 4, der sidder og siger, at vi vinder. Men hvordan har det virket de sidste uger der? Som jeg får ret. Altså, det er jo det, der er problemet. Jamen, kunne du så ikke lade være? Det ved jeg ikke, men jeg synes også, der er noget smukt over at få ret. Altså, det kan jeg godt lide. Lige her er jeg ikke Jeg siger, at den bliver 1-1, og det bliver sådan en mega grim kamp, tror jeg. Og så siger jeg, at... Job, han udligner ned mod Sydsiden til sidst. Den del af fortællingen vil jeg gerne have. Det vil gerne jinx, men... Altså, det bliver lidt forvirret. Det bliver 0-0, okay? Så jeg siger ikke mere. Det bliver 0-0. Er der nogen input ude fra salen eller spørgsmål derby-relateret? Der er et hernede foran. Ja, der kommer lige en mikrofon. Det her, jeg tror, at FCK, de vinder 2-1 over Brøndby.
Hvad siger du til det, Kasper? Der er en, der tror, at DFK vinder 2-1 på søndag. Ja, hans far har et eller andet sted. Har min far til sted? Jamen, det er jo nok en jinxer. Jeg kan meget godt lide det. Altså, det er en begavet ung gut, det må jeg sgu sige. Ja. Der er noget der. Jeg er også fan. Jeg tror, det var klogt. Ja. Jinx potential. Godt. Flere spørgsmål. Det sidste mulighed for at byde ind, det er altså nu. Så nu bare jeg skulle spørgsmål. Nu skal vi møde FCK, eller Brøndby skal møde FCK. Jeg tror ikke, jeg kommer på holdet. Hvad betyder det, at Niklas Bentner er tilbage i forhold til hypen? Er man ligeglad i Brøndby, eller tænker man, okay, på sidste dag skriver de simpelthen sådan en ind? Hvad, tænker man noget om det ude i Brøndby, eller er man sådan set ligeglad, hvad modstanderne går og gør? Så kommer der lige et totalt ekstrabladet TV3-spørgsmål. Hvad tænker man som brøndbymand om, at Niklas Bentner nu er en del af det her derby også? Jamen, jeg tror, at det havde været det var en kæmpe nyhed, da de spillede i Hobro, men altså, når det er derby, så tror jeg ikke, at det overskygger selve derbyet, så det har ikke så mange dimensioner i sig. Jeg er meget enig. Altså, han fylder intet på de kanaler og platforme, jeg bevæger mig i. Ja, så forlænge med ham, så der kan komme en eller anden skandale. Det er fint. Ja, eller han kan blive ved med at ligne en gammel mand. Vi er lige gamle, så det er jo bare lige godt meget sent. Men han er ikke lige en, som der hopper op og stanker den ind. Det har han bestemt ikke. Men du ved, altså man ved, at han kan det på bagstolpen, så selvfølgelig skal man forholde sig til det. Og du ved nok også, at han kommer ind på et tidspunkt i kampen, så som spiller skal man forholde sig til hans kvaliteter på den bæreste stang, men det er ikke noget, jeg frygter i forhold til, hvad de ellers skulle have haft. Allersidste mulighed for at byde ind, det er nu. Ellers så vil jeg bede Morten om at komme med Brøndby under boldspark, så som at binde sløjfe. Brøndby under, det var lige før Simon stjal den fra mig. Så vil jeg sende en anden. Nu har jeg jo taget min dreng med her, en Asger, der sidder dernede. Som tror, vi taber 2-1 og jinx-mesteren. Ja, og det er fordi, han godt ved det der. Man skal ikke håbe for meget på det. Og det er sådan lidt til, at nu vi står og så snakker lidt, inden vi gik på her, om det der med, om han får et barn, og hvordan han har ledet sig sådan noget, i forhold til, at barnet bliver Brøndby-fan. Vi er nået dertil nu i vores liv, sådan, at det er nogle gange Asger, der får overtalt sin kone, altså ikke sin kone, min kone, sin mor. Asger. Ej, det havde jeg lovet ikke at tale om kærester, så nu har jeg lavet at være med. Til, skal vi ikke på stadion, hvis nu jeg lover at lave lektier klokken der og alt sådan noget. Og det er han ret god til, og det gør jo, at jeg kommer lidt mere på stadion. Så det er bare sådan et godt råd også til andre voksne forældre. Man kan godt det der med på en subtil måde for sin barn retvendte. Det er heldigvis lykkedes mig, og det er jeg sindssygt glad for. Boldesparket derimod, vi har sådan været lidt inde på det. Jeg sad også tænkte på det før, da vi snakkede om derbyminder. At det er så kort tid siden, at vi var på den der sky, og med en spillestil, vi kunne forstå, måske en simpel en, der blev luret af det kan godt være, men at det på så kort tid, at man nu sidder her og tænker, hvad har vi lige at holde fast i her andet end CV lige nu? Jeg er ked af at sige det, men det synes jeg er lidt skræmmende. Så kunne man så sige en Brøndbyånd til, at det kan gå hurtigt i fodbold, det har vi så oplevet. Og det håber jeg, det kommer til at gøre igen. Jeg håber, man holder fast i nogle ting, men det synes jeg alligevel er vildt, at det på så kort tid, at vi skal sidde her og tale om krise. Det havde jeg sgu ikke troet. Jeg synes faktisk, at vi skal starte med heroppe fra panelet og sige tak til alle jer Brøndby-fans, som mødte op i alle i anden i dag her. Tak fra os. Yeah. Tak fordi I var med. Så jeg vil selvfølgelig også sige kæmpe stort tak til dig, Kasper, for du havde lyst til at join os. Selv tak. Og så tak til jer, Morten og Simon også. Tak. Og tak til Arbejdernes Landsbank, som er vores hovedpartner på alle udsendelser af Brøndby Lyd i år 2019, og som synes, at det var sjovt, at vi kom forbi herinde. Vi synes i hvert fald, det var rigtig fint, og det skal ikke være nogen hemmelighed. Du glemmer at sige det der med den kundernes favoritbank, 10 år i træk, ikke sådan der? Jo. Nå, det glemmer. Det var dig, der skulle sige det. Ja. Det var, nej, men det er dig. Det lyder meget bedre, end Kasper Fiske siger. Jeg vil bare huske, det siger du altid, så du glemmer. Ja, også de tilføjer, altså der er nogen i BHP, der er ved at sige over i Arbejdernes Landsbank. Fandt jeg lyder på den dag. Jamen, det er jo godt. Ja. Fordi, altså, hvis du ikke siger det, så tror jeg, at de har tabt den. Ja, det, jamen, det har de ikke. Den er stadigvæk fuldt fortjent her, hvor den hører til. Og det er godt, du siger det, Kasper. Og ja, tak fordi du måtte være her i A eller anden. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi arbejder på at lave nogle flere lignende arrangementer. Det er hyggeligt. Så du kan godt sige videre ned i omklædningsrummet, at
det er der godt nogle flere, der kan bakke op om. Ja, der er kaffe, og der er vand, og hvad mere kan man få? Ja, godt selskab. Og jeg også det, ja. Ja. Så skal jeg også lige huske at sige, at udover at ønske jer godt derby på søndag, så sender vi Brøndby Lyd live ned i fanzonen også på søndag. Man kan finde de eksakte tidspunkter ind på brøndby.com, men vi sender Brøndby Lyd live i en 3/4 tid dernede, hvor jeg får besøg af Lasse Bauer og Claus Billehøj. Vi skal tale fanindflydelse blandt andet, og så håber vi også rigtig meget, at Carsten Jensen har lyst til at kigge forbi og tale derby optakt med os. Så jeg håber også at se så mange af jer som muligt nede i fanzonen på søndag. Ellers så har jeg ikke så meget andet at sige end tak, fordi I kom alle sammen, panel og gæster. Tak til Arbejdernes Landsbank. Tak til jer derude, som lytter med og som sender Brøndbyhånd og Bollespark til os uge efter uge. I er fantastiske. Jeg håber, I alle sammen får en rigtig god derby uge, som slutter med en sejr. Vi lyttes ved på genhør.